I den storslåede svenske skov i de glade 60'er voksede jeg op sammen med min ven Nila. Vi var to unge drenge fyldt med forhåbninger og drømme om et rock'n'roll liv. Der var bare et problem. Vi boede i udkants Sverige i kvarteret Vitula, kendt som Kusemosen. Mælketænderne hopper ind i hjernen på jer, hvis I sladrer. Jeg vil rive jer så meget i håret, at I får skaldepander før tid. Jeg vil få tarmene ud af jer med mine skarpe røde negle og riste jer langsomt med den blæsklamme fare til at ski med.